Det er vigtigt for mig at læse flere, fordi jeg tror, det kommer et meget stort tomrum efter at håndbold er slut. I forhold til det, jeg har gjort her i min håndboldkarriere, så er det også vigtigt at have nogle mål efter karrieren. Livet består af mange flere ting end kun ens idrætskarriere. Og der er jo så mange ting, man har lyst til at udforske, og det er klart, at det kunne blive håndboldkommentator eller noget længere, men det synes jeg ikke giver noget. Jeg vil noget mere, jeg har lyst til at realisere mange ting, mange sider af mig selv, og det gør jeg ved at studere og lave nogle andre ting end lige håndbold. Altså, grunden til, at jeg valgte medicin, det er fordi det er jo en interesse, jeg har. Jeg kan godt lide at arbejde med mennesker. Jeg synes, fysiologien som fag, for eksempel, det er rigtig sjovt i sig selv.